Hvor vidste man fra, at hans båd der blev stjålet? Jamen, det var Kelsen, der ringede ham op om ja. Det. Ja, og så kom han ned, så var den væk. Ja, så lå den derude ved ørerne. Ja, ude ved ørerne. Ved man, hvem det er? Nej. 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 Hvorfor er så søværende kommet her? Det er på grund af, at de tror, der er nogen, der er forlis af dem, der var i båden. Nå, men det er godt nok. Ja. Men var du glad for, at det ikke var din båd? Jamen, den har de også været i lag med. Har de også prøvet at være i lag med den? Så, ja, det har de ikke. Jeg kan se, at du har fået en masse rejer ind. De har været i vandet siden i natten gang, så jeg har selv prøvet det i april morgen, og der går en ting, så kan du ikke lide det. Det skal ikke, det var. Det sidste, jeg kan huske, det var, nu skal jeg ikke betale terminer mere. Jamen, det er sådan noget absurd noget, ikke også? Jo. Ja, jeg tænkte, nej, nu kan det. Nu, nå, du, ja, da du var... Ja, da jeg faldt ud, ikke også? Ja, nu skal jeg ikke betale terminer mere. Har du prøvet at falde i vandet i den her kulde her? Ja. Så er jeg oppe på sygehuset. Jamen, tænkte du ikke på din familie? Det var så, jo, det gjorde jeg selvfølgelig. Det var jeg nødt til at sige, ikke også? Men det, altså, det der med terminer, det... Jeg ved ikke, der... Men hjernen, den er jo... Den er jo ikke normal, vel jo noget. Men Søren, er det første gang, der blev stjålet både hernede? Nej, det er det sgu ikke. Det er heller ikke sidste gang. Lige øjeblik. Og jeg har her politiet lidt i modlys. Hvad er der sket? Jamen, vores formodning i samarbejde med SOC og Holbæk Brandvæsen er, at, og skipper også, det er, at der er nogen, der har været på ro og ikke kunne komme hjem i nat. Ja. Og så er de gået ned og taget en båd, og så er de sejlet i en forkert retning, kan man sige, at gå på grund. Ja, så er meget lavvandet. Der er lavvand, og de er gået i forkert retning over mod Korevland. Hvor tror du, de befinder sig nu? Ja, godt spørgsmål. Ja. Enten tilbage til den fest, de måske har været til her på Åre og ikke kunne komme hjem fra. Ja. Eller er i et sommerhus, hvor de har brækket et vindue op eller noget for at komme ind og få varme. For der er ingen tvivl om, at de har været meget kolde i nat. Der er bare varmt af vandet, nu tror du? Jamen, der var 0 grader til morgen i luften, så... men vandet bliver jo ikke afkølet. Der er jo ikke, vand er jo ikke andet 4-8 grader. Nej, tak skal du have. Thank you, Pete.